Du kan have betydet super meget for os. Vi er begge to medicinstuderende og har en masse obligatorisk undervisning, som vi skal være til for at kunne bestå semestrene. Så de her kunne hjælpe med at kunne lægge det på nogle særlige tidspunkter, som har givet os meget mere fleksibilitet. Jeg kunne både dyrke min sport på rigtig højt niveau, samtidig med at jeg kunne starte på min uddannelse på medicin og givet den ro omkring både eksamensplanlægning og i forhold til store sportsevent, hvor AU Elite bare har gjort rigtig meget for at gøre det så nemt som overhovedet muligt. Det har ikke altid undervejs været en dans på roser, at det hele, at hver gang man havde lidt fri fra træninger, så skulle man sidde og læse. Men nu er jeg mega, mega taknemmelig, fordi det giver jo en ro omkring, at der er en plads til en et sted, når man er færdig. At jeg er kommet i gang og at blive læge tager alligevel en del år, så det er fedt at vide, at jeg alligevel er på vej derhen og ikke har en hel uddannelse foran mig.